Hej, jeg hedder Eli Jarvis og stiller op for Socialdemokraterne til kommunalvalget den 19. november. Hvis jeg får din stemme, kan du regne med en person, som vil arbejde for at gøre en positiv forskel i byrådet. Og have særlig fokus på følgende politikområder. Erhvervs-, beskæftigelses-, uddannelses- og integrationspolitikken. Hvorfor netop disse områder? Ja, det er områder, som jeg har indgående kendskab til, blandt andet gennem mit arbejde som virksomhedskonsulent. Så jeg kender både udfordringerne, men også løsningerne til dem. Vi i Slagelse Kommune skal have en ambition om at være blandt de 10 bedste erhvervskommuner i Danmark inden for kort årrække, og meget gerne inden næste kommunalvalg. Det har vi nemlig alle forudsætninger for. Vi har en kæmpe udfordring i dag og i kommende år. Det er, at vi bliver færre indbyggere i Slagelse Kommune. Vi mister nemlig 200 borgere per år, og dermed skatteindtægter. Denne negative udvikling vil jeg gerne være med til at vinde. Jeg vil også arbejde for, at langt flere unge, særligt etnisk drenge, gennemfører en ungdomsuddannelse. Integration og beskæftigelsespolitikken hænger uløseligt sammen, og tilknytning til arbejdsmarkedet er nøglen til vellykket integration. Alt for mange etniske minoriteter står i dag uden for arbejdsmarkedet. Det skal der gøres noget ved. Er det også politikområder, som du synes, at der skal gøres noget ved? Ikke kun i ord, men også i handling? Så stem personligt på mig, Eli Jarvis, den 19. november. Jeg står som nummer 17 på den socialdemokratiske liste.